Hej Mathias. Jeg har lige set det med din far. Det var virkelig ked af at høre. Jeg vil bare høre, om du er okay, og om du har brug for nogen at snakke med. Jeg har i hvert fald, hvis du har brug for det, du kan bare ringe. Ja. Thank you.